No idea. I liked it. It's going on then for you. Yeah! Ja. Jeg ved, hvad vi kan lave. Ja, hvad har vi lavet den seneste tid? En hel masse. Ja, det har gået vildt for os, det har det. Vi har lavet lidt til Dawn of the Mice. Ja. På The Rock. Ja, ja. Og der snakkede vi også med Scott Jensen. Ja, han var flink fyr. Ja, sgu en flink fyr. Han kan vi godt anbefale, hvis der nu er nogen, der har brugt. I kan finde ham på krak. Ja. Det sagde han. Det er meget fedt ham på krak. Ja, det var... Ja, det kunne man bare. Hvad er det ellers? Vi har drukket en masse alkohol. Og vand. Ikke kun Bacardi Passion, eller hvad hedder det? Cooper Passion. Nej. Som vi så lige. Så trist er vi. Og så har Mini drukket, og jeg har været til Headbangers Ball på klippen. Han skulle være kommet ind, men det gjorde han ikke, for han var alt for fuld, siger han. Ja, han kunne ikke gå. Han kunne ikke gå. Nej. Nej, der er så meget med dig. Du kan ikke gå, du har ikke været på Roskilde. Ja, du har været på Roskilde, men du har ikke været på Roskilde i år. Jeg var bare ligeglad. Fordi jeg var jo ellers i Slipknot, og det ved jeg ikke, hvor meget. Han kan aldrig slukke. Han kan ikke. Dam. Ulisted. Ulisted. Og så er der jo Tisted. Ja, det må man ikke glemme. Tisted. Ja, altså Ringsted. Snisted er der faktisk også noget der. Det er ikke og Næstved. Ah, okay. Det er meget okay. Næstved. Hvad er der galt med Næstved? Skræk noget galt med Næstved. Ja, så vil vi tage anbefaling på musik og film, og Mini vil lægge ud med at anbefale jer en film. Ja, det vil jeg nemlig. The Hitcher, som er en genindspilning af en gammel film med Sean Bean. Den skulle være super fed. Okay, handler om et par, der skal på ferie, og de samler så selvfølgelig en blabber op, hvilket de skulle have gjort. Det kan I jo selv se, når I ser filmen. Vi lægger selvfølgelig et link til jer, så I lige kan gå ind og tjekke en trailer eller noget. Ellers så vil jeg anbefale jer et dansk band, som faktisk var til Headbangers Ball. Deres lyd var lidt, altså live var den lidt skinger, men vi skal jo ikke holde dem fra stadig at være gode. Det er et band, der hedder Artillery. Der er sikkert nogle af jer, der kender dem, men jeg lægger nogle link her, så kan I gå ind og tjekke det. Og ellers så ses vi jo bare næste gang, når der bliver i næste gang. Det kan vi jo selvfølgelig aldrig svare med 100% sikkerhed på. Men vi ses i hvert fald. Godt.